Jeg hedder Anders Assle, og jeg sidder pt. I dag, som jeg har en virksomhed, der hedder Lion Brain, og den her virksomhed udvikler AI-teknologi, og den hjælper så selvfølgelig virksomheder i Danmark med at transformere. Så det er både undervisning, der står i, og det står også consulting, og så også levere nogle løsninger inden for det. Så sidder jeg som sagt i udlandet. Vores virksomhed er ekstremt international, og grunden til, at jeg blandt andet sidder i Bangkok, det er fordi, jeg samarbejder med Thailands største universitet. Der er ca. 40.000, der svarer lidt til KU, og de har en studie, hvor der er ca. 70% udlændinge og 30% thaier, og der kører jeg deres AI-lab. Og en af de ting, vores mål er at køre med det AI-lab, det er netop at sikre, som jeg skriver, keep human in the loop, og udvikle og research inden for områder, noget der kan gøre en forskel i dag og ikke om 10 år. Så den måde vi forsker på, vi måler ikke resultaterne i, hvad vi kan lave ud af research paper. Vi måler det faktisk i, hvad vi kan skabe af virksomheder og arbejdspladser. Og derudover, så sidder vi inde med Concordium og Speakerbee, og der har vi simpelthen sidder vi arbejder på nogle, og det er jo arbejde med en digital twin. Eller du kan egentlig også sidde og snakke om det og sidde og digitalisere sig selv. Fordi hvis du som menneske skal få det optimale ud af AI, jamen så bliver du nødt til at starte med at digitalisere dig selv. Som jeg altid siger, if you can't beat it, so join it. Så derfor sidder vi og udvikler teknologi inden for det område. Så er jeg jo inden for Supertrends også, som nok, hvor jeg er trendekspert, og det er så inden for AI, kan jeg nok regne ud. Jeg kommer med mine analyser inden for det område. Og og så er der Keytech her, hvor jeg også tænker at lægge et par timer. Hvorfor du tror, at kunstig intelligens spiller en rolle i vores samfund og økonomi i dag og i fremtiden, eller måske mere, hvad er det for en rolle, det skal spille, ikke? Jo, jeg vil sige, man kan også vente om at sige, uanset om vi synes, at det skal spille en rolle eller ej, så kommer det til at spille en rolle. Og nu er jeg også trendekspert, som jeg kommer der fra Supertrends. Og jeg sidder og kigger ind i alle de her trend her. Og bare for lige at kigge på lidt af det mest absurde trend, det var for eksempel for 8 måneder siden, da jeg begyndte at registrere det her. Der kom der en halvanden ny AI-model ud om dagen. Nu kommer der en ud i minuttet, ikke? Så bare den tid, vi har haft introen, så der kommer en ny AI-model ud. Samtidig så bevæger jo, hvad de kan, altså sådan rent softwaremæssigt, og så ud over det. Altså, det der er udfordringen her, det er jo alt bevæger sig i eksponentiel hastighed. Og så har vi jo som mennesker, vi har jo lidt med, vi vil jo gerne se tingene, før vi rigtig tror på tingene. Og det var måske også det, der overraskede os lidt med covid, ikke? Altså, man skulle altså lige se, hvor mange der blev syge, før vi egentlig rigtig troede på, hvad der kom, selvom vi har set tallene på Kina og alle mulige andre steder omkring i verden, ikke? Og det er sådan på AI'en, så uanset om jeg synes, det gør en mening eller ej i vores samfund, så kan du være helt sikker på, at det kommer til at gøre en forskel. Og så hvis vi kigger lige det der er interessant ved AI'en, det er jo, at det gør indhug i den kognitive proces. Altså det, der er specielt for os mennesker. Det vi kan se et problem og identificere et problem og prøve at løse et problem. Og det er der, vi nærmest har haft monopol indtil i dag, ikke? Og den monopol, den bliver udfordret kraftigt. Og jeg vil sige, der er jo 2 ting at se på alle de her ting her. Altså der er jo den der, man kan sige, man siger jo, er det en velsignelse, eller er det modsatte af velsignelse? Og normalt har jeg de positive briller på, uanset når jeg arbejder med ting, og det tror jeg mange af dem arbejder inden for AI, men jeg tror faktisk i dag vil jeg faktisk prøve at tage den lidt mere modsatte tilgang til tingene, fordi det er faktisk derfor, jeg sidder her. Fordi hvis det bare er jubelglad og køre derud af, jamen, det har jeg ikke brug for at sidde og dele med andre, fordi det gør jeg i mine virksomheder, eller hvad man siger, når vi sidder og arbejder med AI-teknologi. Jeg vil faktisk godt også prøve at belyse lidt den mere, jeg ved ikke, om man skal kalde den mørke side, men det, der kan gå galt med det. Så det er egentlig det. Så der er ingen tvivl om, det kommer ingen effekt. Vi får lige at svare på spørgsmålet i dag og i morgen. Og det bliver bare eksponentielt hastighed, så det bliver bare værre og værre. Hvis det er så, man ser det, om det er værre og værre, eller bedre og bedre. Mm. Men hvad inspirerer dig til at blive en del af advisory boardet for Keytech? Hvad er din personlige motivation for at gå ind i sådan et stykke arbejde? Jamen det er simpelthen fordi, altså indtil videre har jeg jo i mit liv bare levet i min egen lille nørdeverden og siddet derinde, og det gik fint ind i den her nørdeverden, og det er der, jeg befinder mig aller bedst.
Men mere og mere jeg graver ned i den her verden her, jo flere alarmklokker ser jeg der. Så første gang har jeg sagt, at jeg har muligvis ikke tid til det, men jeg har brug for at komme ud og snakke med andre, som også har noget viden på området. Jeg mener også andre mennesker. Altså når man som menneskeheden skaber noget, der før eller senere bliver 1 milliard gange mere powerful end os selv. Hvordan kontrollerer man noget, der er mere powerful end sig selv? Og man kan jo sætte sig ned og sige, at man tager popcornen, og så sidder man lidt tilbage og lader os nu bare se, hvilken retning det går i. Og der tror jeg, nu når vi snakker om velsignelse eller forbandelse, så tror jeg faktisk, vi ender i forbandelse, hvis vi bare læner os tilbage i sofaen, og så håber, at alt skal nok gå godt. Jeg tror faktisk, vi skal være proaktive her. Så det er derfor, jeg kommer lidt ud af min lille hule og prøver faktisk at være proaktiv og snakke med folk, der faktisk kan gøre en forskel inden for området. Jeg kan jeg kan med garanti ikke med mig selv gøre en forskel. Og der tror jeg, at man bliver nødt til simpelthen at join kræfter her lidt på området og komme ud og snakke med nogle flere interessante mennesker og så sidde og kigge på det sammen. Hvordan man ser de forskellige tilgang til tingene. Fordi igen, som jeg siger, når vi kigger på historien, så har vi jo haft 50 år, 100 år til at tilpasse os. Men her har vi altså ikke 50 år, eller 10 år, eller 5 år for den sags skyld til at tilpasse os. Og tingene accelererer bare. Og det vil sige, det eneste tidspunkt, vi har muligheden for at være proaktiv, det er i dag. Derefter vil vi bare hælde det efter, og derfor er det bedre at starte nu, og det er derfor, jeg sidder det. Det er derfor, jeg joiner det her. Det er simpelthen, jeg håber, jeg har noget, jeg kan bidrage med derinde, i og med, jeg som sagt har siddet og nørdet. Jeg er ikke bare nørdet med det her efter ChatGPT kom ud, jeg har nørdet med det her i forskellige år. Vi arbejder med det hver dag. Vi arbejder med teknologi, der kan virke skræmmende på folk. Vi sidder og arbejder med den teknologi i morgen, der både kan være en velsignelse, men sådan set også en forbandelse. Og derfor sidder jeg her, som sagt. Kan du blive endnu mere konkret på, hvad det er for nogle mål og resultater, du håber, at du kan være med til at bidrage med ved at sidde i advisory boardet? Ja, altså et område, jeg ved noget om, som der ikke har noget at gøre med, det er inden for økonomi. Og der, hvor jeg ser nogle ting, jeg gerne vil i kontakt med, eller i hvert fald dem, der har en indflydelse på området, jeg vil gerne have, at de lige vågner op, og så begynder de at tage en dialog om det. Og det håber jeg kan starte med op. Uden at gå i dybe detaljer, men så skal vi huske, at vi lever i en lånbaseret økonomi, og en lånbaseret økonomi har brug for inflation. Men hvis du kigger på AI, alt hvad det kan gøre i fremtiden, det er fuldstændig at være det modsatte af inflation. Det kan deflatere alle priser, altså så priser går mod 0. Og når priser går mod 0, så sidder man og siger, jamen det er fint nok, men i og med at jeg er økonom, så ved jeg, hvad det betyder, at hele vores økonomiske system er bygget op omkring inflation. Det er endda sådan, når jeg spørger folk, i år havde vi ikke nogen inflation, det var dårligt. Der er ikke noget basalt, der er dårligt i en inflation. Jo, det er dårligt, fordi vi har en lånebaseret økonomi. Fordi økonomien, den vil implode, hvis vi ikke har inflation. Det kunne være, han har sagt, idioten vel kunne have forudset, at man ikke kan have inflation for evigt. Ingen anden dag må der komme en tid, hvor man ikke kan have det. For eksempel, hvis befolkningen går nedad, eller et eller andet, der sker. Nu er det jo så teknologisk inden for AI. Og det er der, vi står overfor nu nærmere, som sagt, at vi står og kigger direkte ind i, at vi kan få noget deflation, og hvad det vil betyde for økonomi, hvad det betyder for vores velfærdssamfund, hvad det betyder for det hele den vestlige økonomi. Det er jo ikke bare den danske økonomi. Det er jo hele, hvor verdensøkonomien er bygget op omkring lånbaseret økonomi. Og jeg tror ikke, der er mange, der har taget den holistiske tilgang til tingene. Og det er der, hvor jeg gerne vil sidde og sige, vi bliver lige nødt til at tage lidt holistisk tilgang til de her ting her. Jeg kan hjælpe inden for økonomi og AI og koble de to ting sammen. Men der måske sidde nogen for nogle andre områder, som jeg har ingen viden om, som gør det samme. Og der håber jeg så let, at jeg kan sidde og sige og ramse op til nogen, der ved noget om, der går dødt detaljerne og fortælle om de her problemer inde i økonomien af det, så andre kan tage det til andre områder. Og det gør sig at sige, at være proaktiv, gør sig de her holistiske tankegang, hvad det egentlig betyder. Det er der nogen, der bliver nødt til at gøre nu, fordi hvad vil vi gøre, hvis hele økonomien, verdensøkonomien kollapser om 2-3 år? Så det er jo rimelig katastrofalt, hvis den gør det.
Det er jo næsten, det er ikke bare næsten, det er jo værre end ens arbejdsjob, altså hvis hele verdensøkonomien kollapser. Og det vil den rent matematisk, hvis du følger mit tilgang til tingene. Så jeg ved ikke, hvordan jeg skal råbe højt nok, men et af de steder, hvor jeg kan råbe, det her. Og så håber jeg, at der er nogen, der sidder og lytter, og jeg håber, at der er nogen, der sidder inde i det, der har adgang til nogle af de ting. Jeg ved ikke, hvilken slags folk, der skal råbes omkring til, men det kræver, at der er nogen, der har noget, der er den direkte røde telefon til der, hvor der sker et eller andet, altså hotline. Så. Ja, så har du også været lidt inde på det, men hvordan ser du AI som mere bredt set som et værktøj til at løse samfundsmæssige udfordringer, og hvad for nogle områder tror du, det vil have størst indvirkning på? Altså, jeg vil sige, det er jo fantasien. Der er jo ikke noget, AI ikke kan i fremtiden. Fordi man kan jo tegne en paradis-situation. Du har ikke brug for at arbejde, fordi AI'en kan håndtere det, robotter kan håndtere det. Du kan bare sidde og flade den af, og vi kan gå tilbage i romertiden. Det er ikke første gang, det skete. Jeg ved ikke, om I ved det, men dengang i romertiden, der var det faktisk ulovligt at gå ud og tage et job eller arbejde. Det måtte man jo kun som slave, eller der var man så tvunget til det. Men så det er jo ikke nyt i verdenshistorien, at vi egentlig ikke arbejder. Og den situation kan vi jo sådan set egentlig ende igen, at ikke nok, at vi vil arbejde, men der er faktisk ikke noget arbejde til os, fordi alt, hvad vi gør vi dårligere. Altså som jeg siger, AI er smartere, det er hurtigere, det er billigere, og det snakker der også mere sikkert. Og det skulle svært at konkurrere med de 4 parametre. Og jeg kan faktisk ikke, når jeg sidder og kigger ind i trendanalysen, jeg kan ikke få øje på en, hvor mennesker faktisk har en fordel, en genser. Og det værste er, vi skal ikke 5 år ud i fremtiden, vi skal ikke 10 år ud i fremtiden, vi skal bare 3 år ud i fremtiden. Og det kan jeg simpelthen ikke udtrykke altså tydeligt nok. Men igen, som jeg siger, så lad os lige tage Paradise-situationen. Jamen altså sygdom. Altså alle mange af de sygdomme, som vi har simpelthen ikke knække i årtier og whatever, eller fusionsenergi, ikke? Altså man går jo med den joke, at den er altid 30 år væk, ikke? Og det bliver den sgu ved med at være 30 år væk også. Det var den også for 50 år siden, ikke? Og her har vi lige pludselig et stykke værktøj, der kan ændre den der 30-årsregel. Og så kan du også sige i alderdom. Ja, nu ved jeg ikke, om der er nogen, der synes, det er fint, vi forælder og alle mulige andre ting, men ved du hvad, alderdom, altså hvis man kigger ind i alt det research paper, der er omkring alderdom, nu ved jeg, at du har et navn, der hedder Sinclair, det er en af de største forskere inden for området, over faktisk for Harvard studie, han hedder David Sinclair. Der er en masse studier inden for det, og hvis man lige kunne koble lidt AI-teknologi ind under, for at gå ind i det mere komplekse, for at se konsekvenserne af ved at sidde og rode ved de forskellige ting, jamen så kunne vi også i teorien kurere alderdom. Og grunden til at sige alderdom, ifølge hans arbejde, så er jo alderdom, det er jo alle de sygdomme, der leder op til at vi dør på et eller andet tidspunkt. Så hvis du kurerer alderdom, så kurerer du også alle sygdomme. Om det hedder kræft, eller om det hedder diabetes, eller om det hedder Alzheimer, eller hjertekarsygdom, whatever vi nu sidder og snakker om. Og alle de ting står til fald, kunne man jo sige på en eller anden måde. Det kan AI. Jeg vil ikke sige, det er noget, der sker lige i morgen, men igen, det er ikke lang tid væk. Så er der også hele nanoteknologien, når vi kommer ned i mindre partikler, hvordan vi kan gå ind. Og så kan vi jo også begynde at ændre os genetisk, ikke? Så vi er mere modstandsdygtige, så vi ikke bliver syge med de forskellige sygdomme, som der nu er der, eller der tager livet af os. Nogen vil sidde og sige, at det lyder som en helvede, det jeg sidder og definerer, ikke? Andre vil sidde og sige, at det kan være paradis, fordi så er det, at man sætter træskoene, det bliver et valg. Nu har jeg levet længe nok, nu gider jeg sgu ikke at være her mere. Nu trækker jeg stikke. Eller nu lader jeg være med at tage de her ting der. Men jeg kan... Og så nu, når vi også går ud, nu forudser jeg selv, at der går 12 år, før vi har en quantum computer. Men en af de begrænsninger, der er inden for AI i dag, det er, at jo større og mere komplekst det er, så firedobler du kompleksiteten, eller den kraft, der skal til for at kunne regne de her ting. Men alle de ting løser man jo let med en quantum computer. Og det vil sige, hvis du kan lave alle beregninger instant i nuet, som er vores største udfordring lige i dag, jamen så begynder vi virkelig at snakke om, så er der ikke rigtig nogen problemstillinger, vi kan definere og forestille os i dag, som jeg mener, at AI ikke kan være med til at løse. Og det er den positive, det er den gode flipside af den her mønt her, at jeg kan ikke se, at der er nogen problemstillinger. Jamen, så kan
for eksempel med fattigdom, det løser den ikke. Polarisering, altså at folk, der bliver rigere, og folk, der bliver fattigere, det løser AI absolut ikke på nogen måde. Og grunden til, at det ikke løser det, det er fordi, nu når jeg er økonom, det er igen på grund af den lånebaserede økonomi, det er den, der fører til forskellen i at rig og fattig, og intet andet. Det har ikke noget at gøre med kapitalismen. Der er simpelthen noget at gøre med, når man har et lånebaseret økonomi, og når der så begynder at mangle nogle penge i systemet, så printer man og pumper man tingene op, og hvem har købt de aktiver, der er blevet pumpet op? Det er dem, der har penge, og derfor bliver du så bare rigere. Så det er rent matematisk meget simpelt, så jeg prøver at være upolitisk her, men det er simpelthen et faktuelt, at det har ikke noget at gøre med, om man er kapitalistisk eller socialistisk, det er, at det er en lånebaseret økonomi, og der kan du ikke undgå, at dem, der sidder på de rigtige aktiver, bare bliver rigere. Så. Der kunne jeg måske godt tænke mig at bore lidt ned i netop som økonom. Hvis vi så står i en situation, hvor der ikke er arbejde, fordi AI har overtaget det hele, hvordan skal vi så håndtere det som samfund? Ud fra det økonomiske. Nu snakker man med UBS, altså Universal Basic Income, og jeg ser faktisk, eller en form for beskatning, og jeg ser det som, det er nok den eneste vej ud af det. Og du kan også se, det bliver faktisk ikke et problem, fordi hvis du har robotter og maskiner og AI, der kan producere Infinity, så hvis vi alle sammen vil køre rundt i en Lamborghini, så kan vi jo producere en Lamborghini til alle folk, hvis vi har lyst. Så det, og igen, hvis vi mangler mineraler, man snakker hele tiden om, mangler vi mineraler, men det kan vi også løse, ikke? Altså, så sender vi bare et rumskib op og hælder en asteroide ned, hvis det er det, vi har brug for, ikke? Så jeg ser det lidt sådan, at det tror jeg faktisk, hvis jeg sådan lige tænker nærmere over det, i og med, at man kan fordele tingene ud, og det tror jeg ikke, der er nogen problemer med at lave noget Universal eller noget UBS. Altså, det kan ikke forestille mig, der er nogen, der har noget imod. Og derfor kunne det faktisk, måske for første gang i historien, men igen, så kommer man jo i en filosofisk tilgang til tingene. Er det fedt bare at have 3 Lamborghinier derude og 2 Porsche og whatever andet, du kan få lige det hus, du har lyst til, og du prøver at gøre ingenting. Og hvem skal bestemme, hvor mange Lamborghinier jeg har, og hvilken farver jeg vil have dem i? Skal vi sidde og køre det centralt og styre alt det selv? Nu får alle, fordi det er nytår, får alle sgu en Lamborghini, ikke? Og så er der jo også den næste ting i, det er jo skævt fordelt, hvis du kigger på, hvem sidder på AI-teknologien i dag. Den ene hedder Kina, den anden hedder USA. Så vidt jeg kan komme tanke om, at der er så ikke ret meget i Europa, og det er inklusive Danmark. Der sidder en lille en over det ene hjørne, det er let, der ved lidt om AI, men vi sidder jo ikke på det centrale. Altså Odense Fyn er rimelig godt med på robotteknologi, men den robotteknologi, der virkelig rykker lige på tiden, det er sgu ikke i Danmark eller Europa eller nogen steder. Vil amerikanerne eller kineserne dele deres velstand med os, for ikke at lave noget som helst? Jeg ser nogle problemer her. Jeg ved ikke, om du kan med det. Jeg ser virkelig, at der er virkelig et problem her. Så på den ene side kan det blive fantastisk, men det kan altså også blive virkelig ufedt ting. Ja, så har du også allerede taget lidt hul på det, også som du sagde til at starte med, at det er jo lidt relevant også at se på, hvad udfordringer og etiske dilemmaer, der opstår i forbindelse med AI. Hvordan tror du bedst, at vi kan takle de udfordringer og dilemmaer? Ja, altså først skal der tages nogle rigtig store beslutninger eller ikke tanker. Hvordan kontrollerer man noget, der er meget klogere end sig selv? Jeg har ikke svaret. Hvis jeg havde svaret, skulle jeg nok fortælle dig det. Men den skal vi lige løse. Hvordan kontrollerer man? Altså en ting er jo selvfølgelig at sige, når man skaber noget, der er meget mere intelligent end sig selv, så skal man lige være sikker på, at det man skaber er alignet med de mål, man nu selv må have som menneske eller som et eller andet. Og så igen, som sikkert, så kan det godt være, at den starter med at have den samme mening og samme mål som dig. Hvem har sagt, den bliver ved med at have det samme mål, sætning som dig. Det tror jeg ikke, der er rigtig nogen garanti for, at den intelligens har det. Så det vil jeg sige, det er nummer 1 selvfølgelig. Fordi hvis vi ikke løser den problemstilling, så er alt det, der kommer bagefter, fuldstændig ligegyldigt. Og så det, der kommer så efter, det er jo så et rigtig godt spørgsmål, fordi så er det, vi jo skal prøve at sige, hvordan løser vi så de her generelle ting, ikke?
Hvordan kan vi det? Og det er jo der, hvor jeg sidder og siger, vær proaktiv. Sæt dig ned som for eksempel i IT, samle de mennesker, der interesserer sig for. Og så bliver vi også nødt til at tænke virkelig ikke egoistisk, fordi vi skal også tænke på alle dem folk, der er fuldstændig ligeglade med AI, for det er jo stadigvæk den største del af befolkningen. Hvordan kan de blive en del af det her og benefitten, og hvordan kan vi få folk, så vi ser stadigvæk måske den største udfordring, det er den mentale omstilling. Hvis alt det her sker næste 2-3 år, og så hvordan omstiller du en person, der er fuldstændig ligeglad med AI? Altså, jeg kan jo tage min far, ikke? Altså, nu er han også 85 år, så nu er han jo ikke helt ung mere, vel? Men ikke? Altså, når jeg kommer og viser om et eller andet, der er AI skarp. Han sidder bare og siger, fjern det for mig, ikke? Jeg gider ikke at se på det, vel? Og der er folk, der ikke er 85 år, der er 40 år, der tænker på den måde. Og der er folk, der er 20 år, der tænker på den måde. Og de skal leve i den her verden i de næste mange år, som vi også snakker om, hvis vi nu også kurerer alderdommen, så skal de leve i de næste 1000 år. Og der har jeg måske, det er den største udfordring, det er, hvordan får vi lært folk op og gjort dem forberedt til den her fuldstændig sindssyge transaktion, og igen, hvordan skal man kunne forudse noget, altså bare for at være lidt videnskabelig, ikke? Altså, så når man kigger ind i, når man nærmer sig et sort hul, vi kan ikke beregne os, vi kan ikke forudse, hvad der sker på den anden side, hvis vi bliver suget igennem sådan nogle ting. Og jeg vil samtidig lidt samme her med en, ikke? Altså, vi står sgu over på et sort hul, vi forstår ikke det her sort hul. Hverken teknisk, eller mentalt, eller moralsk, etisk, filosofisk, forstår det faktisk slet ikke. Og det vil også sidde at sige, at når vi snakker om AI, som vi siger, en model i minuttet, hvor mange kan du spørge om? Har du nogen idé om, hvor tingene flytter sig i bare de sidste 24 timer inden for AI? Der er ikke nogen mennesker på kloden næsten, der kan stille sig op og svare på. Og derfor står vi over for det her gigantiske sorte hul. Og så må man jo nok, bare som menneske med vores begrænsede forestillingsevne og kapacitet, hvor vi prøver at indkapsle det let, og så prøve at simplificere det let, og så prøve at gøre os nogle tanker ud for det. Fordi vi kan jo vist godt allerede nu opgive at få den fulde forståelse af det. Det har jeg anerkendt, selvom jeg prøver at i 16 timer i døgnet prøver at følge med, men i alle ugen 7 dage. Jeg har ikke noget liv, fordi jeg prøver simpelthen at følge med i AI længst muligt, og håber, at jeg er den sidste, der bliver koblet af inden for AI. Men jeg ved, at jeg bliver koblet af. Og det skal jeg jo mentalt stille mig ind til. Jeg kan ikke, altså, hvis jeg bare har haft en dag, hvor jeg ikke har fulgt med i research paper eller AI news inden for området, jeg føler bare, jeg er helt lost. Hvad skete der lige der? Jeg har ferie i 14 dage, eller hvad? Men det er jo ikke faktum. Jeg havde lige en dag, hvor jeg havde fortalt det, så jeg kigge på tingene. Og så skal jeg lige hente det op næste dag. Og i og med det går eksponentielt hastighed, altså så i fremtiden hedder det med, når jeg sidder i 2 timer og ikke lige fuldt op, så føler jeg jo mig nærmest nøgen, ikke? Og det er min verden. Forestil sig så for den, der er fuldstændig ligeglad, eller måske endda interesserer sig for AI, men han er ikke fuldstændig som mig, næsten man kan det besat af at prøve at sidde og følge med i den her verden her. Jeg har ikke svarene. Jeg vil gerne snakke med nogen, der har gjort sådan nogle tanker, og det igen, vi vender tilbage her til KIT.